En kendt filosof sagde engang, at han hellere ville kende sandheden, end at være lykkelig. Spørgsmålet er, om man kan være lykkelig, hvis man lever på en løgn. Mennesker har til alle sider søgt efter sandheden. Nogle søger den i fortiden, andre i fremtiden. Andre i naturen og universet, eller hos urgamle vismænd. Nogle søger den i kærligheden, andre i frihedens navn. Nogle i det ydre, andre i det indre. Spørgsmålet er, om man ikke kan finde den overalt, hvis man oprigtigt søger efter den. De gængse nyhedsmedier i Danmark har gang på gang demonstreret, hvordan vigtige nationale, såvel som internationale situationer og begivenheder ikke videreformidles. Eller de formidles med en dominerende elitær interesse for øje. Ofte står sandhedsværdien derfor i skyggen af en tjenende dagsorden, som ikke er i offentlighedens interesse. Det er derfor nødvendigt, at nye medier og offentlige fora træder i karakter og giver mulighed for, at alt det, som ikke siges højt, gives vægt og volume. Nok til, at folk kan begynde at danne deres egen mening, baseret på et dybere og mere nuanceret syn på, hvad der foregår i verden, såvel som i deres eget liv. For nogle år siden startede jeg et projekt dedikeret til dette formål, Sandhedsseminar. Igennem historien har mennesker med en særlig nytænkende kraft eller selvindsigt ikke altid været populære hos landets magthavere. Hvad der i en kultur eller et land anses for moralsk, politisk eller religiøst korrekt, er i andre kulturer og til andre tider opfattet som moralsk, politisk eller åndeligt forkasteligt. De mest forfulgte og kontroversielle personer i et samfund er ofte senere blevet hædret som martyrer, patrioter og vismænd, når det herskende paradigme er skiftet, og det politiske klima pludselig forandret. På samme måde er ledere og magthavere i en kultur hyldet som forkyndere af sandheden, for senere er det samme folk at blive forkastet som kriminelle folkefjender. Sokrates blev dødsdømt som statsfjende, anklaget for blasfemi og for at forføre ungdommen af det græske demokrati, og senere hyldet for at være en af menneskehedens største filosofer. Mahatma Gandhi var først fængslet i Sydafrika for sit arbejde med at forbedre indernes vilkår. Senere i sit hjemland stod han i spidsen for Indiens uafhængighedsbevægelse. I 1919 startede han Satyagraha, den såkaldte sandhedsbevægelse, og boykot mod den engelske kolonimagt for at opnå selvstyre. Han var gentagne gange fængslet af englænderne og senere dræbt af en fanatisk hindu af hans eget folk. Hans personlige livsstil, baseret på simple principper, kendt fra yoga, om faste, vegetarisme, meditation, ikke vold og sandrolighed, er den dag i dag inspiration for millioner af mennesker. Nelson Mandela tilbragte 27 år i sydafrikanske fængsler, dømt for terrorisme og statsfjendtligt arbejde. Senere blev han Sydafrikas præsident, modtog Nobels fredspris og et hav af priser for hans arbejde imod apartheid og racisme. Osho Rajneesh blev benægtet adgang til mere end 21 lande i hans forsøg på at undervise i spiritualitet og i at opbygge et alternativt samfund i Oregon, USA. Han blev forgiftet under mærkelige omstændigheder og døde senere i en tidlig alder af 58 år. Som sandhedsaktivist og facilitator for Sandhedsseminar arrangerer jeg jævnligt foredragsaftener og større events, hvor jeg inviterer en række af vores samfunds mest markante personer, som Lloyd Pye, Dr. Stephen Greer og professor Niels Haid, som i kraft af deres forskning, forståelse og personlig erfaring kan bidrage til en dybere indsigt i nogle af de mest vitale situationer og emner for vores liv og samfund. For nogle år siden besluttede jeg at tage del i en af de mest respekterede og samtidig kontroversielle yogaskoler. Jeg havde hørt, at yoga kunne hjælpe mig til at komme i kontakt med sandheden om mig selv. Som udgangspunkt forbandt jeg dog med en slags bøj- og strækøvelser, men det gik hurtigt op for mig, at yoga var andet og mere end blot fysisk træning, og i traditionen er kendt for at være en måde at opnå en dybere selvforståelse på. Hej, du har ringet til Lotte Sivas. Jeg er ikke i telefonen, men læg dit navn og nummer, så ringer jeg tilbage til dig hurtigt. Så det lader sig lige sidde i møde alle sammen.
blevet fremstillet som en flok slagsbrødre, selvom det er dem, der har fået bank. De er blevet anklaget for at tage stoffer, selvom de nægter at tage selv de mest almindelige anvendte rusmidler, som alle ganske uforvarende indtager, nemlig kaffe, alkohol og cigaretter. Man siger, at yogaudøverne spreder kønssygdomme, selvom de er ualmindeligt påpasselige med deres seksuelle hygiejne og sundhed, sammenlignet med standarden i det samfund, de lever i. De fremstilles som pengemaskiner, selvom medlemmerne af deres fællesskab lægger en ære i at hjælpe hinanden ud over det sædvanlige. I Misas tilfælde har man gjort sort til hvidt og hvidt til sort i en grad, der får George Orwells bog 1984 til at synes harmløs. På det tidspunkt undrede jeg mig meget over, hvordan yoga og meditation, og generelt det vi kalder selvudvikling, kan udgøre en trussel for et samfund, eller i hvert fald dets magthavere. Hvorfor er mennesker med en særlig indsigt og frigørende måde at tænke på en udsat minoritet? Kan det være, at komplekse statsapparater søger kontrol af menneskets indsigt? Kan åndelig frihed og nytænkning virkelig repræsentere en trussel og ikke en nyskabende mulighed for udvikling? Denne film handler om yogaskolen Nata og dens åndelige mentor Greg. Grigorian Bivolado, eller Greg, tortureret og fængslet for at undervise i yoga under kommunisttiden i Rumænien. Gentagne gange har det berygtede rumænske hemmelige politi, Securitate, forsøgt at komme ham til livs og lanceret smedekampagner imod ham. De kalder aktionen Operation Christ. I dag er han en politisk flygtning fra en fortid, der fortsat spøger som en ond ånd i hans eget liv, og omkring de yogaskoler, hans værk har inspireret. Spørgsmålet er hvorfor. Journalister, historikere og menneskerettighedsorganisationer har fundet, at både yogabevægelsen og den stifter i særdeleshed har været forfulgt, krænket, mishandlet, diskrimineret og bedraget af både magthavere, medier og private personer. Igennem mit personlige engagement i yogaskolen har det været meget svært at genkende mediernes kritiske fremstilling af denne yogaskole, som sandt at sige benytter sig af et traditionelt læresystem, der arbejder med alternativ helbredelse, energi, meditation og tantrisk seksualitet. Men denne livsstil er vel ikke forbudt. Yoga er jo nærmest en nationalsport i Danmark. Alligevel bliver Greg og hans yogabevægelse den dag i dag forfulgt i medierne som et moralsk undergravende, paramilitært forbrydersyndikat, der smugler smukke kvinder, farlige stoffer og skydevåben. Nysgerrig på at finde hoved og hale i mediernes fremstilling af Greg og yogaskolen, satte jeg en undersøgelse i gang. Den førte mig tilbage til Rumæniens kommunisttid og fabrikationerne fra den berygtede efterretningstjeneste Securitate imod yoga, over kontrol af massemedierne og en enestående sag om politisk asyl mellem 2 EU-lande, videre til europaparlamentarikers og menneskerettighedsorganisationers observationer i sagen, rundt om en række eksperter og journalister, der har undersøgt sagen til bunds, og hele vejen tilbage til Danmark, hvor en smedekampagne, der startede i Rumænien, har haft alvorlige konsekvenser for yogaskolen her. Som såkaldt insider er folk i yogaskolen en del af min daglige omgangskreds. Vi har delt nogle af de bedste oplevelser i mit liv og gennemstået mange prøvelser i arbejdet for en yogaskole, der har været udsat for lidt af hver. Jeg har mødt de mest fantastiske mennesker og set dem både forny sig selv og gentage de samme fejl. Jeg har været den stille elev i yogaklassen, den ambitiøse yogi i bjergretreat, den entusiastiske lærer foran de nye kursister, siddet i projektgrupper til den lyse morgen og rystet pengekassen sidst på måneden, været med til alle de kedelige fyraftensmøder og taget del i alverdens kurser, workshops og fællesudflugter. Nogle vil måske så sige, at jeg ikke er kvalificeret til at gennemføre en undersøgelse af en organisation, der er jo selv på en måde en del af undersøgelsen. Men er det ikke netop pointen med selvudvikling, yoga og meditation? At undersøge sig selv og samtidig undersøge den sammenhæng, man er en del af. Måske er det, vi vil starte på her, en slags dokumentar, hvor efterforskeren selv er en del af efterforskningen.
Kvantefysikken hævder i dag, at undersøgeren er en del af undersøgelsen. Hvis vi vælger at opfatte lys som en bølge, så er det en bølge. Og hvis vi vælger at opfatte det som en partikel, så er det en partikel. Vi kan ikke observere noget, uden at vi påvirker dets aktivitet. Vi kan ikke analysere noget, uden at vi selv bliver en vigtig del af resultatet. For at nå et højere perspektiv, må vi derfor med det ene øje kigge indefra ud, og med det andet øje kigge udefra ind. Og på den måde har vi mulighed for at åbne det tredje øje. Et synspunkt, der ikke er forudindtaget, men medtager alle informationer. Hvem tilhører sandheden? Er det noget, man har patent på, fordi man er mange, råber højt, eller har magten i sine hænder? Hvorfor er spirituelle bevægelser, så længe vi har skrevet historie, fra de første kristne bevægelser til vore dage med Gandhi, Osho, Falun Gong og Misa, blevet forfulgt af magthavere? Jeg valgte at starte med at rejse tilbage i tiden og få et indblik i, hvad der skete med yogaskolen i Rumænien. En af mine veninder var til stede i Bukarest, da forfølgelsen kulminerede i marts 2004. 300 af det rumænske politis antiterrorkorps stormer 16 private bofællesskaber. The police have broken into our house like terrorists, wearing machine guns and everything, without legitimation, without showing any ID, without anything. Det var tidligere om morgenen, og os, der boede i ashrammen, vi sov. Og så blev huset stormet af bevæbnede, maskerede mænd, som kom springende ind fra badeværelsesvinduet på første sal og brød ind i huset, alle de veje, de nu kunne, med maskingeværer og råbte og skreg på rumænsk. Jeg havde ingen anelse om, hvad der foregik. Overhovedet ingen anelse om, hvad der foregik. Og fra mit billede fra medier og så videre, så tænkte jeg jo bare, at det var terrorister, at det var guerillastyrker, jeg ved ikke hvad. Når vi kørte med vores kollegaer i metroen for at tage til vores yogakursus, så turde vi ikke tale om, at vi praktiserede yoga, fordi alle folk omkring, det var tydeligt, at der var sådan at yoga bare var noget forfærdeligt noget. Så det var en meget underlig oplevelse. Nyheden eksploderer i de rumænske medier, men vækker samtidig en stærk international kritik fra blandt andre Amnesty International, Helsingforskomiteen og en række danske europaparlamentarikere i forbindelse med Griegs sag om politisk asyl i Sverige imod den rumænske stat. When I first heard about the case against Mr. Bivolaro, I investigated a little and I wrote to good friends in the Swedish government and the Swedish parliament, and they investigated the accusations from the Romanian authorities. They found nothing. They didn't find any crimes Mr. Bivolaro had committed, so they released him. Particularly in the European Parliament, politicians are very concerned with this, that people are actually granted political asylum in Sweden because of the unjust and unfair court system in Romania. It never stops to amaze me that this case has not been dropped years ago. I mean, I took it to the European Parliament. The Foreign Affairs Committee's chairman was involved in it. He put a number of questions and came up with the answer that the only mistake which was made by the Minister of Justice, who had not given the Swedish authorities the right information. After that, I do not have any confidence whatsoever in the Romanian authorities. It was in 2004, it's now almost 10 years later, and there is no evidence that has been provided by courts, and even Sweden refused to extradite him back to Romania because of the lack of confidence that they have in the judiciary. Au fost multe acțiuni în forță, s-au încălcat flagrant drepturile omului și noi considerăm că organele trebuie să-și facă în mod corect datoria, nu așa cum au acționat încălcând libertățile fundamentale ale oamenilor, pornind aceste anchete fără ca ele să aibă un fundament. I min research omkring Grieg og den romanske yogaskole Misa,
stødte jeg på den kendte historiker og professor ved politiske studier og offentlig administration i Bukarest, Gabriel Andreescu. Professor Andreescu er også kendt for at være en af de kritikere af Ceausescu og hans kommunistiske regime, der turde sige sin mening højt under kommunisttiden. I dag er han en af de få personer, der har adgang til Securitates hemmelige arkiver. Securitatea a încercat să caute, să vadă care sunt cei care se ocupă de cititul cărților mistice. Și a dat și peste Gregorian Vivolaru, care mergea la biblioteca universitară și căuta niște astfel de cărți. Au descoperit cu ocazia asta că el are o corespondență cu străinătatea. Faptul că am intrat în contact cu Eliade a însemnat de fapt și intrarea mea pe lista suspecților de la Securitate. Și la un moment dat, deci cam prin 1971, pot să spun că am avut acasă prima percheziție. De la plecare, cei 3 securiști care au percheziționat cu atenție casa îmi luau toate cărțile, toate caietele cu însemnări, toată corespondența. Cu ocazia perchezițiilor domiciliare efectuate în acest caz, s-au identificat și ridicat peste 1 milion de pagini de literatură mistico-religioasă, original și xerocopiată. De asemenea, diapozitive, fotografii, filme, videocasete, reviste. I still don't understand why Grieg was such a dangerous person for a communistic regime. It's very simple. Among all the people who were practicing different methods, Grieg was standing out very, very much as being incorruptible. I mean, he was the one, due to this spiritual genius, who straightened the things clearly. I mean, the way he started to teach spirituality was devastatingly clear. În 71 am început să predau deja. Erau cam 14 elevi. Am asta în cadrul unui curs de, așa zis, gimnastică psihosomatică yoga. De noi am hotărât să punem mai multe afișe cu privire la acest curs de yoga. Organele de securitate, care erau foarte active atunci, au sezizat această acțiune a noastră și mi-amintesc că le-au blocat complet telefonul și chiar le-au anulat numărul de telefon. Din 80-81, începutul 82, toate aceste activități au fost interzise. Yoga, dar nu numai yoga. Karate de asemenea, judo de asemenea. Și atunci, autorității și securității se reprime orice activitate yoga. In Romania was the only country on earth where yoga was forbidden by law. Din 82, de când s-au suspendat cursurile, trebuie să recunosc că eu am continuat și am ținut cursul de yoga în ilegalitate. When yoga was forbidden, all the yoga teachers from the country stopped, except one. Grieg continued to teach illegally because he could not be stopped. He believed in these things, he stand up for the truth, even if it was forbidden by the law, facing prison and even facing death. Securitatea face eforturi considerabile pentru a-l opri pe Gregorian Pivolaru și pe acești oameni din jurul lui să practice yoga și ei refuză. He stood up there for the truth, he was teaching different methods, and then he demonstrated by going even against an entire regime. Because he said, a person, a yogi for instance, who is practicing in order to make his spirit free, should practice freedom, should show the freedom. And Grieg was showing the freedom. They forbid yoga, he was teaching yoga in parks, in apartments of people. He was having a huge yoga network of students, even though it was completely forbidden. Deși aceste cursuri fuseseră formal desfințate, eu totuși continuam să mă văd la domiciliu cu 5 persoane de încredere, cu peste 170 de oameni care făceau în continuare în ilegalitate yoga. Această activitate a mea s-a continuat până în 1984, prin aprilie.
dosarele securității nu puteau, în mod evident, să înregistreze, să lase pe hârtie torturarea oamenilor, bătaia oamenilor, acțiuni care în principiu erau ilegale și atunci. Hvorfor forbød man i Østeuropa før noget som yoga og meditation? Altså, fordi det var mystik, ikke? Fordi man jo gerne ville have, ikke? At hvis borgerne skulle tro på noget, så var det på partiet, ikke? Så det der med altså, anderledes former for tænkning og meditation og den der type ting, forekom et kommunistisk regime voldsomt suspekt, ikke? Og Bivolado var jo også anklaget for, en af de gange han var fængslet i kommunisttiden, det var jo på anklager for undergravelse af Ceausescus regime. Ikke? Hvordan undergravelse på hvilken måde? Mig bekendt så bedrev han ikke noget politisk undergravende virksomhed, men yoga, meditation og alt det der blev automatisk set som undergravende. Urmăreau să mă acuze de complot împotriva vieții lui Ceaușescu. Ei chiar urmăreau să dea această turnură acelui proces pentru că aveau niște mărturii, printre care una dintre ele suna la modul că, într-un anumit context, eu am vorbit cu mai multe persoane și le-am spus că vom alcătui o grupă de yoghini care, prin mijloace paranormale, vor acționa la distanță și vor omorâ pe Ceaușescu. Și în acea împletire de interese, printre care și această paranoidă mascaradă că ei au salvat viața tovarășului și vor primi grade și eu eram declarat o persoană extrem de periculoasă. Pentru condițiunea lor, deci eram mai periculos chiar decât un criminal de rând care ar fi venit cu o bombă sau cu un pistol, pentru că aș fi acționat într-o manieră care nu putea fi contracarată. După aceea mi-am organizat de unul singur o evadare din arestul securității statului, unde până atunci, din câte mi s-a spus ulterior, nu evadase absolut nimeni. Și pot să spun că combinând anumite procedee telepatice și hipnotice, deci am reușit acea performanță și am putut în felul acesta să-mi impun punctul de vedere. Am evadat realizând în felul acesta un protest sui generis care a oprit o anchetă aberantă. Până la urmă, deci am fost în final condamnat numai pentru evadare la 1 an și 6 luni. Fapt care era destul de straniu în închisoare, pentru că toată lumea când auzea mă întreba cum adică evadare și altceva nimic. Dar cu toate acestea, deci m-au ținut în lanțuri 1 an și 6 luni, pentru că deja eram acum o ființă cu totul faimoasă, pentru că evadasem într-un loc unde ei nu au văzut niciodată un asemenea eveniment. Fiecare om dintre cei care au practicat yoga atunci a fost un erou. Fiecare a suferit hărțuirea, amenințarea, bătaia de către forțe de securitate și nu a acceptat să se dezică. A fost o rezistență impresionantă, pentru că e o rezistență de la începutul anilor 80 până la sfârșitul anului 1989. Nu cunosc o rezistență de grup de astfel de lungime. Ceea ce am făcut eu a fost să urmăresc dosarele liderilor și unor oameni implicați în aceste grupuri și care, de fapt, au constituit în 1990 mișcarea de integrare spirituală în absolut, MISA. Andreescu har netop udgivet et tobindsværk om Grieg og Misa-sagen. Misa, røntgenfoto af en brutal undertrykkelse. En dybdegående undersøgelse af undertrykkelsen af bevægelsen og dens medlemmer, både under og efter kommunisttiden. I dette historiske værk på mere end 500 sider konkluderer han, at denne undertrykkelse og forfølgelse af yogaudøvere blev gjort mulig gennem efterretningstjenestens, mediernes og retsvæsenets fælles front imod yogaskolen.
Securitate stod for rygtespredning og fabrikationer af falske anklager mod Grieg- og yogaskolen. Medierne sørgede for at tilsværte hele dagspressen og dagens nyheder med skandaløse overskrifter, som unge ambitiøse journalister gerne lagde navn til. Og retssystemet, som netop har til opgave at beskytte befolkningen mod den slags korruption, deltog i stedet i forfølgelsen. Cum poate să fie un abuz atât de mare, atât de flagrant, făcut în fața opiniei publice? E de neînțeles. Tot ce se întâmplă în aceste zile este ca în anii 40. Undertrykkelsen af Misa har nu stået på i 20 år, og var endnu ikke stoppet, da denne bog blev udgivet. Undertrykkelsen af Misa har fundet sted i alle regeringsperioder. Den startede i den kommunistiske periode og fortsatte helt til Rumæniens indtræden i EU, og selv efter denne betydningsfulde begivenhed. Det ser ud til, at undertrykkelsen aldrig er blevet påvirket af overgangen fra den ene regering til den næste. Den er heller ikke påvirket af skiftet i præsidenternes kontorer, hvor både ledere af efterretningstjenesten og de offentlige anklager skulle være udskiftet. Hvordan kan man forklare dette usædvanlige politiske fjendskab? Hvad er det lige, der kan udløse, at alle institutioner i staten bliver involveret i en sand krig mod bevægelsen for spirituel integration i det absolutte? Kan det virkelig være fordi, at alle tror, at yogierne har gruppe 6? I et land, hvor sjoflebilleder vrimler overalt på tv, i nyhedsblade og på reklamestandere. Kunne det tænkes, at denne fjendtlighed virkelig er opstået, fordi de tror, at Grigorian Bivolatu havde et seksuelt forhold til en teenagepige, der dengang knap var fyldt 18 år? Nu, n-am fost niciodată violată de nimeni și astea sunt numai minciuni. Cu participarea tacită a procuraturii, a poliției și a Serviciului Român de Informații și chiar a judecătorilor, am fost constrânsă să dau declarații false și am fost închisă în mod ilegal. Am fost bătută, amenințată cu moartea, terorizată cu închisoarea. Am fost umilită și batjocorită în fața întregii țări. Nu am mai putut să-mi termin școala. Am fost obligată să mă izolez. Sunt permanent într-o stare de șoc. Am ajuns să fiu o victimă a unei justiții absurde și represive, care își urmărește scopurile ei murdare în acest caz. Nu sunt victima domnului Gregorian Bivolaru, sunt victima procurorilor și a organelor de anchetă, care în acest proces s-au folosit de mine pentru a-l incrimina, motiv pentru care nu s-au dat în lături să-mi distrugă chiar viața. Potentielle lyssky virksomheder, fleste Misa yogiers pligtopfyldenhed, gør sådanne påstande til skamme. Blandt tusindvis af holdninger trykt i medierne, er der kun meget få, som bidrog med ærlig journalistik. Alene i perioden fra marts 2004 til oktober 2005, og kun i landsdækkende tv-stationer, blev der vist 570 nyhedsudsendelser, der var fjendtligt indstillet over for Misa og Grigorian Bivolaru. Så det vil sige, at det er rent faktisk sikkerhedstjenesten eller efterretningstjenesten, der har virket som journalister og spredt de her historier igennem pressen. Rumænien er karakteriseret som et land med kun delvis fri presse. Ikke? Der er en masse statskontrol med pressen direkte og indirekte, og det gør selvfølgelig den slags ting muligt. Vi har masser af grunde til at tro, at hovedansvaret for, at pressen som helhed forfølger en gruppe uskyldige mennesker, ligger hos agenterne fra Securitate, hvor nogle er betalte og andre ikke. Det er jo også kommet frem, og også fra den nye efterretningstjeneste, at i 16 år, tror jeg nok, er der folk, der har optrådt som journalister, folk fra det gamle Securitate, der har optrådt som journalister, og har ledet den der voldsomme kampagne imod Misa og imod Bivolaru. Principalul organizator al represiunii și principalul făuritor de dosare împotriva membrilor Misa, principalul supraveghetor al mișcării Misa, principalul coordonator al milițienilor și jandarmilor și chiar al procurorului erau cei care aparțineau Serviciului Român de Informații, de fapt, care proveneau din fosta Securitate.
Først og fremmest på grund af efterretningstjenestens hovedrolle i undertrykkelsen, hvor en række blade er direkte involveret i at sprede rygter sammen med tidligere medlemmer af den tidligere romanske efterretningstjeneste Securitate, tidligere kommunister og tidligere stikkere fra Securitate. Am constatat că aceste acțiuni aveau legătură, sau mai bine zis, erau o continuare a unor mai vechi activități de represiune împotriva membrilor MISA, care veneau dinainte de 1989, din timpul regimului de dictatură comunistă, când securitatea a instrumentat mai multe dosare, unele cu conotație națională, de exemplu, dosarul privind mișcarea yoga din România, care se găsește la originea întemeierii mișcării MISA, care a deranjat activul de partid și de stat în timpul lui Ceaușescu printr-o nouă formă de manifestare, de abordare a problemelor vieții, a personalității umane, care contraveneau ideologiei comuniste. E clar că membrii MISA au fost tot timpul urmăriți, deci așa demonstrează toate lucrările de filaj, de cercetare, de supraveghere numite de securitate. Der er ikke sket den udrensning, som burde være sket i de rumænske sikkerhedstjenester. Ikke? Der er rigtig mange fra det gamle Securitate, den meget frygtede efterretningstjeneste Securitate, som er overlevet i den nye rumænske efterretningstjeneste. Og de har jo været meget opsat på at bevise, at de havde fuldstændig ret med den der barske forfølgelse, der var af yogaudøvelse under kommunismen. Ja, faktisk var det fra begyndelsen af 80 til kommunismens fald, der var det forbudt overhovedet at dyrke yoga. Påvirkningen af, hvad journalisterne siger, er enorm og fremkalder afsky og stigmatiserer yogierne i samfundet. Venner, bekendte, naboer og selv familien, som yogierne tidligere havde et varmt forhold til, afskærer sig fra yogaudøverne, når de har læst avisen eller set et tv-show, der fokuserer på MISA. For det meste er journalisterne direkte anklagere. Pressen har ført den ene hets efter den anden, hvor MISA-yogaskolen anklages for at splitte familier. Men det er lige omvendt. Det er deres pressehets, der har haft en voldsom negativ effekt på forholdet mellem forældre og børn, ægtefæller og pårørende. Selvom tilfældigheder, uforudsete begivenheder og spontanitet har spillet sin egen rolle i begivenhedernes gang, er undertrykkelsen af MISA stadig et enormt udtryk for manipulation. Det skyldes i høj grad, at manipulation konstant har været en del af historien i vores samfund. Kommunismen satte fuldstændig sin ild til manipulationen, og det er manipulation, der fik det postkommunistiske Rumænien til at se dagens lys for 20 år siden. Ikke mindre usædvanligt er det, at manipulationen mod MISA har stået på over så lang en periode, og at den er fortsat til den dag i dag, hvor Rumænien, i det mindste officielt, har taget demokratiet til sig for at blive en del af EU. Bogen Røntgenfotografiet af undertrykkelsen af MISA beviser, hvor alvorligt behovet er for at rekonstruere disse institutioner, som burde have været en garanti mod grusomhed og uretfærdighed. Ikke alene skal deres metoder tages op til genovervejelse. Det er også nødvendigt nøje at udvælge de folk, som kan bidrage med dette rette indhold til disse institutioner. Ja, den har jo haft stor opmærksomhed også fra europaparlamentarikere, fordi det var et udtryk for en helt absurd forfølgelse af noget så rimelig uskyldigt som yoga. Altså nu har lederen og grundlæggeren af MISA jo været anklaget for en masse forfærdelige ting. Det er menneskehandel, sex med mindreårige, narkohandel osv. Men i hvert fald er der ikke ført nogen som helst plausible beviser for det. Så hvis de vil dømme ham, hvem det så er, der vil dømme ham, det er anklagerne. Hvorfor gør de det så bare ikke?
Jamen, fordi der sikkert ikke er noget at dømme ham på. Ikke? Vi har ikke set nogen håndfaste beviser på, at han skulle have gjort noget illegalt. Og de svenske myndigheder, hvor han jo fik politisk asyl i 2005, ikke, har jo selvfølgelig også undersøgt alle forhold, ikke? Og ikke fundet noget, som kunne berettige, for eksempel, fordi Rumænien har jo krævet ham udleveret flere gange, som kunne berettige, at Sverige skulle udlevere ham til Rumänien. Ja, Misa-fallet nämnde du tidigare. Och Misa-fallet är jätteintressant och det har vi jobbat med sedan vi började 2007. Och som svensk så blev jag fascinerad från början av det här med att en rumän fick asyl i Sverige på grund av religiös förföljelse i sitt hemland. Och det här var ju samtidigt som Rumänien sökte medlemskap i EU. Och sen så visade det sig när vi började kolla på saken djupare att den har undersökts grundligt av både Helsingforskommittén i Rumänien, men också Amnesty och andra stora organisationer hade undersökt den. Det var ju ett fall som, det känner du säkert till, det exploderade 2004 med en jättestor polisaktion nere i Bukarest. Och där människorätt sattes till sida på ett väldigt tydligt och klart sätt som gav eko genom hela Europa. Efter dette grundige indblik i de rumænske myndigheders undertrykkelse af yogaudøvere, som altså gik hele vejen til den svenske højesteret og højeste internationale politiske niveau, var det næste naturlige spørgsmål: var de samme mekanismer på spil, da den danske presse i 2009 pludselig lancerede en næsten identisk kritik imod den danske yogaskole? Ifølge medieansvarsloven fra 1992 har den danske presse pligt til at følge de gældende regler for god presseskik. Massemedierne skal bringe korrekt og hurtig information. Så vidt muligt skal det kontrolleres, at de oplysninger, der gives, er rigtige. Pas på uprofessionelle kilder. Menneskers følelser, uvidenhed eller svigtende dømmekraft bør ikke misbruges. Hold fakta og holdninger adskilt. Læseren skal have mulighed for at se forskel på faktiske oplysninger og journalistens eller andres kommentarer. Kontrollen af oplysningerne skal være særlig grundige, når de mennesker, der omtales, kan blive skadet eller krænket. Først og fremmest skal oplysningerne forelægges dem, det handler om. Angreb og svar bør, hvor det er rimeligt, bringes i sammenhæng og på samme måde. En anklaget må ikke udråbes som skyldig eller uskyldig. Der må heller ikke skrives om ting, der kan gøre sagens opklaring vanskeligere. Hvem er det, der præger, hvad vi taler om over morgenkaffen, i frokostpausen og på Facebook? Også i Danmark er alle medier selvstændige virksomheder. Selv de statsejede skal tjene til det daglige brød, og den vare, de sælger, er nyheder, underholdning og meningsdannelse. Ikke nødvendigvis god presseskik eller sund fornuft. Hvad dikterer i virkeligheden mediernes prioriteter og valg? Københavns Kommune anklages nu for at give økonomisk støtte til en sexsekt. Det er dybt naivt. Jeg synes virkelig, det er naivt. I morgen vil kulturborgmester Pia Allerslev bede sin forvaltning om at kigge yogacentret efter i sømmene. I maj 2009 bragte Jyllandsposten og en række andre danske medier kritisk omtale af Nata Yogacenter. 3 tidligere kursister og en tidligere talsmand for antisekt-organisationen Dialogcentret rettede kritik imod yogaskolen. Artiklen 6 løgn og yogakurser i Jyllandsposten fra den 24. maj 2009 starter med en advarsel om, at Nata, citat, ligner en almindelig yogaskole, citat slut, men at der, citat, under overfladen gemmer sig en sektlignende organisation, der tjener penge på at tilbyde forskellige seksuelle ydelser, og at godtroende danskere risikerer at blive opslugt af sekten, citat slut. Carl Erik Nylund har en doktorgrad i teologi og er præst i Maria Magdalena forsamling i Stockholm. Han er nok Sveriges mest anerkendte ekspert i sekter. Han er forfatter til en række bøger om sekter, blandt andet Leg med ilden, og kritiserer sig Scientology og andre for at lede en hets mod dem, der tænker anderledes i trospørgsmål. I 2005 udarbejdede han en rapport om Grieg og Misa, bestilt af den svenske højesteret, da Grieg søgte politisk asyl. Nylund fortæller her om sine møder med Grieg i forbindelse med rapporten.
From the very moment I met Gregorian Vivolaro, I met a very humble man. In my talks to him and studying Misa closely, I learned to know that he's a man who truly believes in his message and his task, and that he does not have any subversive thoughts in his activities. Nylund konkluderer i sin rapport, citat, jeg kunne sige om Misa, at det er en bevægelse, som understøtter en anderledes livsstil, alternative terapier, som har stærke lighedstræk med gnostisk synkretisme. De grundlæggende idéer er reinkarnation og selvtransformation, evnen til at transformere sig selv. En sekt er en bevægelse, som ofte opstår i omgivelser med psykiske afsavn, hvor folk samles omkring en leder. Misa er derimod en yogabevægelse, hvor deltagerne sigter efter at forbedre sig selv, deres helbred og deres harmoni gennem lakto-vegetarisk kost og yogateknikker. Citat slut. Med andre ord er Misa og Nata en sund, livsfremmende yogabevægelse uden sekteriske træk. Flere lærere og elever fra Nata er under uddannelse som psykoterapeuter. Deres underviser Erik Schmidt er uddannet jurist og filosof, tidligere folketingsmedlem og rektor gennem 20 år. Og jeg ved også godt, at Nata har været udsat for kritik. Og jeg ved, når man bliver udsat for kritik, så rykker man sammen. De er jo utrolig rummelige og utrolig søde og harmoniske og venlige og smilende. Altså det er man simpelthen et godt selskab. Nata kritiseres blandt andet for at behandle folk, der forlader skolens kurser dårligt, for at tjene penge på seksuelle ydelser og for at modtage tilskud fra Københavns Kommune. Gennem min kontakt til yogaskolen fik jeg arrangeret en række interviews med undervisere og aktive kursister og lov til at spørge dem ind til deres oplevelse af skolen inden for dørene og forholde sig til kritikken. Jeg stillede de samme spørgsmål, som en journalist fra Jyllandsposten eller BT ville have gjort. Oplever de selv, at Nata er en sekt, som tjener penge på sex? Har du været med i en sekt, eller er du med i en sekt, Emanuel, i de sidste 20 år? Hvis Nata Yoga Center var en sekt, så ville det være underligt, at der er stigende interesse for skolen. Der er flere og flere folk, der kommer til kurserne. Og hvor vi på Nata Yoga Center inviterer andre yogaskoler ind for at undervise på vores skole. Og det tror jeg aldrig en sekt kunne finde på at gøre. Fordi hvis en almindelig københavner opfattede Nata som en sekt, så er det jo underligt, at Nata er den største yogaskole i København. Jeg kan huske, at jeg havde selv en workshop, hvor vi lavede den her berømte Angel Walk. Men i Danmarks Radios reportage af workshoppen siger speakeren, at i den her workshop lærer folk at være seksuelt åben over for alle. Selvom at i workshoppen var det her præsenteret som værende en workshop, der ikke har noget med seksualitet at gøre. Yogaskolen her er jo blevet meget bedre de seneste par år til at involvere sig i samfundet og være med i forskellige festivaler og kulturarrangementer, netop både for at komme ud og vise, hvad kan yogaskolen her. Så jeg ser ikke Nata Yoga Center som sådan en lukket ø eller inderkreds. Tværtimod, så er det et meget dynamisk yogacenter, som involverer sig i en masse forskellige ting i samfundet, hvor skolen i dag er blomstret op og blevet et kæmpe center på Nørrebro, som både kan være værter for andre arrangementer og for andre mennesker, som kommer og bruger centret, men også at yogaskolen tager ud og deltager i rigtig mange ting. Jeg tror, en af skolens styrker, det er den unikke viden og spirituelle indsigt, men på mange andre punkter kan skolen blive meget bedre i forhold til. Altså, jeg arbejder for eksempel selvstændigt som tantramassør og som psykoterapeut, og pengene går ind i mit firma, så jeg giver ikke nogen penge til Nata Yoga Center. Hvad kan man sige, det er et naturligt fællesskab, der opstår, hvis der er mange, der ligesom interesserer sig for det samme ting. Det er ikke sekterisk på den måde, man prøver at skabe afstand, eller bygge en mur, eller prøve at trække folk ind, eller prøve at støde andre ud, eller en os og dem. Det oplever jeg slet ikke. Er der nogen, der får andre prioriteringer i deres liv i forhold til uddannelse og familie? Nogle familier, og andre med arbejde og sådan noget. Faktisk så synes jeg, at man bliver netop opfordret til at prøve at finde balancen til at kunne stadig fungere i
det daglige samfund, samtidig som man praktiserer yoga eller tantra eller meditation. Hvordan kan vi være en sekt, når vi aldrig kan være enige om noget som helst? Det skulle da være det første krav, at vi gør, hvad der bliver sagt. Der er plads til kritik i Nata. Kan man godt kritisere Mihai eller Grieg eller dig? Nej, mig kan man ikke kritisere. Så altså, efter min mening, så kritiserer folk lystigt. Jeg er aldrig blevet opfordret til ikke at se min familie i skolen, hvis det er det, du spørger om. Ja, men det nej, jeg har et meget tæt forhold til min familie, og det jeg også har hørt både fra Adina og Mihai eller Adventure, det er, at jeg selv var nede og besøg en gang, hvor jeg kørte med ham ned til Rumænien, og han har jo et enormt tæt forhold til både sin far og sin mor, og Adina har også, altså da hans far blev syg, der var hun jo også bare nede med det samme for at besøge ham. Så fra ledelsens side, den måde de lever deres liv på, det viser jo, kan man sige, at for dem betyder familien enormt meget. Altså jeg oplever, at der er en masse nære venskaber blandt folkene på NASA. Og at der også i hvert fald blandt en del af eleverne er en meget stærk gruppefølelse. Men det tror jeg faktisk er meget normalt inden for alt, når man giver sig i kast med. Så faktisk så oplever jeg både Grieg og Mihai som værende meget imod fanatisme, meget imod folk, der opfører sig sekterisk. Der har været en del snak om, at NATO tjener penge på pornografiske film. Så jeg har spurgt nogle af de personer fra yogaskolen, som har medvirket i erotiske film, om det er sandt, og hvad projektet egentlig gik ud på. Så vi tænkte lidt, at hvis vi nu kunne lave nogle film, som var enormt smukke, og som viste, hvordan man faktisk kan elske med hinanden, med en partner, som man elsker, og hvordan man kan bruge den seksuelle energi til at opnå vidunderlige tilstande, hvor ens hjerte bliver vagt og ens sjæl vækkes. Det vi kunne tænke os med den der film, det var at vise, hvor smukt det kan være, når folk de elsker hinanden meget højt. Plus at vi vil gerne sådan prøve at illustrere på en meget praktisk måde hele konceptet omkring seksuel kontinens, som blandt andet indebærer, at manden han ikke får udløsning. Folk, der har sex med hinanden, det er folk, der har et kraftigt begær til hinanden, der gør, at de ikke kan lade være med at have sex med hinanden. Mens folk, der elsker tantrisk, det er to personer, der elsker hinanden så højt, så de ønsker at smelte sammen på alle niveauer. Også på det seksuelle plan, men også på hjertet, på alle plan. Ja. Ønsker en forening. Det var det, vi prøvede at illustrere med filmen. Ja. Projektet, synes jeg, var enormt sympatisk. Altså, og måske ligefrem starte en trend, altså kunne man ligefrem starte en revolution eller en ny måde, du ved, ikke? Det kunne være fantastisk, ikke? På en eller anden måde. Der. Så det var den ene ting. Og så var der også noget personligt udvikling i det. Altså, det var enormt, jeg synes, det var en skræmmende tanke, simpelthen. Altså enormt udfordrende. Altså, tør jeg virkelig, eller kan jeg det? Kan jeg overhovedet være til stede? Kan jeg elske min pige foran kamera, så jeg kan være sammen med min kæreste på den måde? Så der var både et eller andet, hvor jeg tænkte, at jeg prøvede at udfordre mig selv. Kan det lade sig gøre? Kan jeg gøre det der? Og så 2, kan vi lave noget smukt, noget poetisk? Så det var sådan de 2 ting, ikke? Var det NASA, der lavede den her film? Nej, det var ikke NASA, men der var selvfølgelig, vi var alle sammen fra NASA på den måde, ikke? Altså vi var alle sammen, lavede alle sammen yoga herinde og interesserede for tantra, og det var derfor, vi kendte hinanden og så videre. Men det er ikke en NASA-film, nej. Ifølge kontrakterne indgået med distributionsselskabet BN Agentur, tjente produktionsselskabet Sublime Erotica i alt 27.875 kroner på de 2 film, som selskabet i alt solgte på markedet. Næppe en millionforretning, man kan drive en yogaskole på. Så det var et privat initiativ? Ja, et privat initiativ og et privat firma, som nu er lukket ned, så vidt jeg ved. Fordi ja, det er så svært at tjene penge på den slags og lave det. Og det var, ja, vi var amatører, ikke? Vi prøvede noget og lavede et lille firma, og simpelthen det kunne fungere, og prøvede at lave nogle film med det. Så det var ikke sådan, at I tjente kassen, og så gav I alle pengene til guruen? Altså, det var ren underskudsforretning. Det vil jeg gerne sige. Hvis det ikke er korrekt, at NASA har tjent penge på erotiske film, hvis eleverne ikke opfordres til sex, og hvis eksperter har bekræftet, at yogabevægelsen ikke har sekteriske træk, hvad så med de alvorlige beskyldninger imod fremtrædende personer om magtmisbrug, manipulation og seksuelle overgreb? Udover anklagerne imod Grieg, fik undervisningslederen Mihai Stoyan en hård medfart
da 3 tidligere medlemmer smækkede med døren. Person who have been practicing yoga, who have been practicing tantra, who have been involved in science. I've been studying. Also, I've been practicing basketball. I'm a person who is alive and enjoying life a lot in a way that maybe sometimes is original, maybe sometimes is daring beyond my own limits. Some of the things that I dare to challenge also probably the limits of other people. Ligesom universitetet kører med en administration, hvor de ansætter lærere, så ansætter de også en øverste dekan, tror jeg det hedder i universitetet, som er ansvarlig for kvaliteten af undervisningen. Han kan være den varmeste person i verden, og han har dyb indsigt i menneskers indre natur. Og han er i stand til at møde mange mennesker på mange forskellige niveauer. Og nogle gange er han temperamentsfuld, nogle gange er han varm. Så det er rigtigt, man kan have en alvorlig skænderi med ham. Jeg har personligt selv haft nogle råbemøder med ham, hvor vi har råbt og skreget og næsten smidt med tingene. Men altså det kan man vel ikke klandre manden for. Han har temperament nogle gange, og han har karisma, han har personlighed, og han er en stærk personlighed. Og han respekterer folk for, at de står for, hvad de siger. Og han respekterer folk, de står for det, de mener. Han kan give sin meget sådan ærlige, rå mening om nogle ting, hvis han synes noget er skidt, eller han gerne vil have tingene på en bestemt måde, men han har aldrig sagt, du skal gøre sådan og sådan, og på den måde har han aldrig manipuleret mig til at gøre nogle bestemte ting. Jeg har altid spurgt, hvis der var et eller andet, jeg var i tvivl om, og så har jeg mærket rigtig godt efter, hvad jeg ville. Og jeg kan huske en gang, hvor jeg sådan selv var i tvivl, om der var noget, jeg skulle gøre, og så sagde han bare, brug din egen intuition. Jeg vil lige også sige, det der med at have en åndelig mentor, det er noget, som jeg overhovedet ikke betragter som noget odiøst, som man samtidig kan have en tendens til her i Danmark. Der er mange folk, der har mentorer. Selv over i sådan en relativt ny land som USA, er der mange folk, der har mentorer. Selv i business er der folk, der har mentorer. Fordi det er sådan, man formidler viden. Der er en person, der sidder med masser af viden og masser af livserfaring, og den bringer den her viden videre til folk. Ud af de mere end 30 interviews, jeg lavede med elever og undervisere på NATA, var der ikke en eneste, der beskrev Mihai som hverken militant, despotisk eller manipulerende. Derimod beskrives han som en stærk og dynamisk leder med stort initiativ og engagement i yogaskolen. Men hvad er egentlig NATA-folkets forhold til Grieg, den åndelige mentor og grundlægger i yogasystemet? Hvad er hans egentlige rolle i yogabevægelsen, bagom alle de kulørte avisoverskrifter og anklager om at bruge yogaskolen som rekrutteringssted for hans møde med unge kvinder? Grieg is an extraordinarily effective yoga teacher. Grieg is the one who created the most comprehensive synthesis of spirituality based on yoga that I have encountered so far. He has this spiritual genius. He is the one who is capable to merge in a very harmonious way, in a very human way, the ancient teachings, the straightforwardness of all the spiritual teachings with the approach of science today that is so wide open and challenging any doctrine and removing doctrine with methods, with practice. That's who is Grieg. The person who is giving a very good example. He's the person who practiced, obtained the results, and is teaching what he practiced. Speaking of sect leaders, no sect leaders will teach you his secrets. Well, Grieg is teaching his secrets. He knows the techniques, he knows the results, and can give you the guidelines. Because I don't want him to take the trip for me. I don't need that. I need a person who has been there and give me the guidelines for me to get there. Now, there is today a misunderstanding. Many people think that Grieg is a person who can take you there to the destination, to realization. But Grieg is not that person. That person doesn't exist in reality.
It's just the production of the spiritual marketing that many people are practicing today. Det er da klart, at der er nogle gange folk, der er nysgerrige og spørger, jamen, hvem har grundlagt skolen, hvem er grundlæggeren. Og hvis jeg føler mig inspireret selv, så fortæller jeg da også gerne om mine møder med Grieg. Altså Grieg er for mig jo en vejleder på den måde, at når jeg har stået konfronteret over for nogle ting, hvor jeg har haft fået råd og vejledning, så er det ofte ham, jeg er gået til, eller jeg har sendt ham et brev og spurgt ham til råds. Altså først og fremmest så har jeg dyb respekt for ham, fordi at jeg synes, at det er så fantastisk, det her uddannelsessystem, hvis man kan kalde det. Altså alt hvad vi lærer til yoga, til tantra og alle de kurser, der er her i Nata. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at vi ved godt alle sammen, at Grieg, han er ligesom, hvad kalder man det, the master, hvad kalder man det? Ja, han er over hovedet i hele organisationen, men det er ikke sådan, så man får en fornemmelse af, at han bliver nævnt i hver tantra-time overhovedet. Altså, en gang imellem kommer hans navn op, og så bliver hans navn nævnt. Ja, men det er ikke noget, der har betydning for mig som elev herinde overhovedet. Et utrætteligt menneske i det at give impulser til, at du vågner op, simpelthen. Ikke? Så mit første møde var, at min lærer, Narcis Tagor herhjemmefra, sagde, at vi skulle med til Rumænien. Der var en lejr der i Costinet ved Sortehavet. Og kom til Bukarest, det var første gang for mig rigtig i et østland. Eller det var gråt i gråt, og jeg var mildest talt bange. Var bange for at blive fjernet på en eller anden måde af et eller andet, der skete, fordi det virkede så vildt. Og så kom der et menneske ind og stod i den forstue, og jeg stod ligesom lidt i mørke, så han så mig ikke, så han stod med profil til, med skulderlangt hår, lange negle og en vibration, som bare var. Så for mig så han ud som sådan en indianer fra Amazonfloden, der pludselig kom ind vibrerende, en troldmand eller et eller andet, en magiker, som jeg ikke forstod overhovedet. Og så havde civilisationen, den havde givet ham et armbåndsur og nogle briller. Beskyldningerne i pressen imod Grieg er ifølge yogaskolens nuværende lærere og elever en alvorlig fordrejning af hans virkelige rolle og relation til medlemmerne. It's true that Grieg have his people who meet, and sometimes there are large groups of people who organize meetings with Grieg. Well, that's a fact. From here to accusing him that he is requesting different organizations or different schools to send people to him, or women particularly, well, that's absurd. First of all, for what benefit? What would be the benefit for this element? I mean, yes, students are requesting, and we have in NATA, if you go there in the reception, you will see a box which is letters and suggestions that are addressed to Grieg, for instance, because there were so many people asking, how can they contact him? Who is the author of the courses? I would like to send some suggestions and to receive advices and so on. We decided even to make a post box for him. Now, this with who he meets and so on, I consider an impoliteness and also kind of immoral to stick our attention, our nose into that. It's his private life. If he, for instance, if he want to meet a person which he loves or he has a relationship with, I don't find anything wrong into that. He is so busy that he has a very hard time to meet with all the people who request meetings with him, and therefore I don't think anyone would suggest extra, to collect people, to select people, or to recruit. On the contrary, to ask people eventually to solve the problems through intermediaries. After also we have started to publish his books in different languages, and people started to write to him. It's impossible. I've been with him answering questions for 36 hours continuously.
No, he's not hiding. He is just taking measures because there were several attempts on his life in Romania. And since he came in Sweden, several times he was threatened. And the police is investigating these things now, and he doesn't want to provoke more. And of course, this is also a result, as also Professor Andreescu was showing, is a result of the irresponsible attitude of journalists. Altså, jeg kan selvfølgelig ikke sige, at jeg spionerer, hvad de andre lærere gør, men jeg tvivler meget alvorligt på, at der er en eneste lærer, som i undervisningen siger til en eneste elev at gå hen og have sex med Grieg. Det er slet ikke noget, som vi for det første vil blande os i, om nogen har sex med hvem. Men vi lægger vægt på, faktisk som en del af det tantriske system, at hvis man har sex med et andet menneske, så er det meget vigtigt, at det forhold er baseret på kærlighed, oprigtig kærlighed og oprigtig tiltrækning. Jeg er aldrig blevet opfordret af nogen lærer eller nogen til at have sex med Grieg. Nej, jeg har aldrig hørt om nogen, der er blevet opfordret til at have sex med Grieg. Aldrig. Nej, jeg har aldrig hørt om det der. Jeg har ikke selv blevet tvunget eller opfordret til at have sex med nogen af mine undervisere, eller Grieg eller Mihai overhovedet. Prøv ligesom at gå til karate et eller andet sted. Så er der en japaner et eller andet sted, der starter en bevægelse. Men det er ikke en gammel mand, man har mødt eller besøgt, eller og det er ikke noget, man hører om normalt. En gang vil det selvfølgelig være en eller anden, der siger, han sagde, at man skulle altid træne, du ved, sådan og sådan, ikke? Men ellers er det ikke noget, der fylder noget. Er det rigtigt, at man får at vide, at man skal have sex med Grieg af sin yogalærer på NASA? Nej. Og jeg ved ikke, hvem der har fundet på den idé, fordi det er fuldstændig langt ude. Hvad var baggrunden for de samme få personers nag og fjendskab, som gentagne gange har fremsat disse beskyldninger imod yogaskolen og imod Grieg? Flere af deres tidligere venner fra yogaskolen forklarer, at de alle havde personlige bevæggrunde for at gå til pressen. Det utilfredse par, som Jyllandsposten og TV2 bruger som kilde i deres kritik af Nata, er ifølge tidligere venner og kollegaer på yogaskolen motiveret af et personligt hævntogt imod Mihai Stojan. De har været nogle af mine tætteste venner, og jeg må sige, at når jeg ser på nogle af de gamle folk, der har været i Nata, og den måde, de rasler sæben på og lufter deres vrede og kalder Nata en sekt, så tænker jeg bare, okay, du er altså i virkeligheden sur på Mihai, og derfor skal jeg straffes og siges, at jeg er en sagsløs sektmedlem, fordi du havde et problem med Mihai, og du ikke kunne sige fra. Så siger man bare, jamen alle dem, der stadigvæk er der, de er bare sektmedlemmer, og jeg er frelst, jeg er kommet ud af den her sekt, og så skal I bare alle sammen høre, hvor slemt det var, i stedet for, at de tog ansvar for deres følelser. Jeg kan sige, for mit vedkommende følte jeg mig dybt svigtet af de mennesker, fordi det var nogle af mine bedste venner, og de var sammen med mig om at bygge skolen op. Han har ikke gjort de ting, som de siger. Derimod så har de haft nogle personlige interesser i at angribe ham for at, ligesom at holde deres egen sti ren. De brød jo ikke mere end, at da de flyttede ud af Ashram, så flyttede de over på den anden side af gaden. Altså de købte en lejlighed lige på den anden side af gaden. Så det var ikke sådan, at man skulle tro, at hvis de sådan virkelig ville bryde med skolen, at de flytter så langt væk som muligt. De flyttede bare over på den anden side af gaden. Celia, hun var jo sådan den type, der var meget fanatisk omkring alt det, hun gjorde. Og hun var også en af dem, som havde sådan en tendens til at være meget fanatisk omkring yogaskolen i de, jeg ved ikke, 10 år, eller hvor længe hun var i yogaskolen. Da hun så ønskede at forlade skolen, så var det med samme sådan overbeviste fanatisme, at hun pludselig gik imod skolen. Og vi har jo også det inden for psykologien, at når man har en rådgiver eller terapeut-klient-forhold eller et lærer-elev-forhold, at der er altid det fænomen, man kalder overføring, hvor at den, som modtager rådgivning eller indlæring eller hvad det er, har en tendens til at projicere en faderskikkelse og til at projicere alle de uforløste konflikter og problemer og neurotiske dilemmaer over på den faderskikkelse. Altså hvis de spørger med et råd, og de får et råd, så kan man undre sig over, at de bliver vrede over det. Altså så skulle de jo ikke have spurgt ham. Altså, så er det jo en fælde, ikke? Hvad mener du om det? Så fortæller han, hvad han mener, og så bliver de vrede og går og kritiserer ham, for han har sagt det.
det forekommer bare at være uansvarligt. Altså, det er jo ikke at tage ansvar. Altså, de skulle så, hvis de ville have et bestemt svar fra ham, så skulle de ikke have spurgt dem, så skulle de have sagt, er du enig i, at det er sådan og sådan, det er, ikke? I stedet for at konfrontere Mihai personligt med deres utilfredshed, vælger de at tale gennem medierne. If I did something wrong to them, of course, it was my mistake. So I stand for that entirely. If they accuse me for something personal, I, of course, consider, first of all, that it should be discussed with me personally. They choose to talk to me through the media. Well, that's their option. I consider is immoral. The fact that, for instance, this woman, Clausen, she was claiming that I was suggesting or I was forcing her to give up her social life. It's exactly the opposite as it was in reality. On the other hand, there were things that were coming out about the activities of the other person from the couple who was doing some things in the school, mistakes in some relationships, making his girlfriend pregnant without their will, and other mistakes that he was doing, even presenting himself as a benefactor of the school, while the administration discovered that actually he was paying himself money back on the background, and all these things that were coming out, and therefore he chose not only to leave, but slam the door and scream back, so that hopefully his career as a consultant, because now he wants to become a consultant, will be impeccable. Because if these things from the school will come out about him, of course, his credibility will be damaged. I Jyllandspostens artikler medvirker et tredje tidligere medlem. Hans fjendskab til yogaskolen handler alt sammen om penge og ejerskabet til en gård til en værdi på over 4 millioner kroner. I 2010 vinder han ejendomssagen imod yogaskolen, som havde investeret mere end 20.000 timers frivilligt arbejde og 1,2 millioner kroner i ejendommens omdannelse til et retreatcenter. Ifølge de sagsansvarlige for yogaskolen havde Kim Smok fra begyndelsen blot været stråmand og lagt 120.000 kroner ud. Han havde underskrevet et dokument angående overdragelsen af skøde til yogacenteret, men løb fra sit løfte. I stedet valgte han at skræmme beboerne med vold og chikane og fremstille sig selv i medierne som et sektoffer. Altså den måde, det fungerede på, det var, at først så Kim, han var virkelig glad for det her. Han sagde, at han ville gerne lægge indskuddet til den her gård. Men der var nogle problemer senere med det sted, med gården der, og en retssag. Så efterhånden, så man kan sige, det varede nogle år, hvor det var virkelig vidunderligt det sted. Vi levede i fred og harmoni, og vi havde den her iver, hvor vi byggede gården op. Og skolen investerede omkring 1 million kroner i gården i byggematerialer og i huslejer. Og vi havde alle vores sommerlejre, der vi byggede gården, sådan, så man kunne lave sommerlejre det sted. På et tidspunkt så kom Kim, han begyndte at blive træt af at lave yoga. Altså han dyrkede ikke rigtig selv yoga, det var mest hans kæreste, der gjorde det. Og han havde det lidt sådan, at han sagde ja, men han vil gerne stå for, at folk kan have et spirituelt sted og hjælpe med det, men han havde ikke rigtig lyst til selv at gøre det. Og jeg tror, det blev et problem for ham mere og mere. Og så havde han nogle problemer med skolen, fordi han lovede at lave nogle ting, som han ikke holdt, og så havde han svært ved at se folk i øjnene bagefter, og så blev han sur, og han kom op og skændes med dem, der sad i bestyrelsen, og der kom sådan et mistillidsforhold imellem dem. Og så det første skridt, han tog, det var, at han egentlig gerne bare ville flytte ud, og så sagde han, at så ville han gerne have, at vi afviklede det, sådan så at ejerforholdet kom over i skolens navn nu, sådan så han ikke længere havde noget med det at gøre. Og han flyttede så, og de første forhandlinger, eller hvad man skal sige, vi havde, efter han var flyttet, gik i den retning, men meget hurtigt, så begyndte han at sige, jamen hør her, jeg har mit navn på kontrakten, så gården er egentlig min. 2005 flytter han ud af Boga, og derefter vil han gøre alt for at prøve at smide os ud af det sted. Og det der, at starter, jeg vil kalde nok den sværeste periode af mit liv, fordi aldrig har jeg været udsat for så meget chikane i løbet af 3 år, som der er sket der. Og det interessante er, Smok er ikke nogen dum mand.
Han forstår gruppepsykologi. Han forstår at fremstille sig selv som den svage, som den, der er blevet forurettet af den store sekt Nata. Men det er i virkeligheden ham, der chikanerer os, der bor der. Og han er ret god til at chikanere, det må jeg sige. Altså man kommer hjem fra arbejde, og der står fremmede mænd ude i haven, altså der lusker rundt i nattens mulm og mørke. Man bliver truet sådan på forskellige måder. Ikke? Store mænd, der sådan dukker op sådan på gården og går rundt. Ikke? I en episode, så kom han med sin håndlanger og tømte alle vores ting ud af huset. Vi er musikere, mig og Maria, vi har masser af instrumenter, meget dyre. De blev alle sammen kastet ud, og dørene blev låst. Så alle vores ting, vi kommer hjem sent om natten, og alle vores ting er blevet proppet ud i en sal, sådan ødelagt. Mange af tingene, ikke? De har ikke været særlig forsigtige. Mest dramatiske event er, når at de decideret kommer sådan 6 halvstive brovtende mænd, og at mig og min ven Martin, som er deroppe på det tidspunkt der, min kæreste Maria var også der på det tidspunkt der, vi bliver simpelthen banket. Nu fik jeg lige personligt 2 knytnæver i hovedet af en sådan ret beruset person, ikke? Men det gik værre ud over min ven Martin, som blev lagt kvælertag, og han fik deciderede skader i brystområdet, halsen, lige huske. Men altså, han har selv stadig psykiske men. Altså, det var hans stil, og det var hans advokats råd til ham, at han skulle fremstille skolen som en sekt i retten, fordi på den måde så ville han kunne holde sine handlinger ansvarsfrie over for skolen. Altså han ville simpelthen gå op i retten og sige, at jeg var hjernevasket og påvirket af en sekt. Det var hans strategi. Og hvis han så samtidig i medierne har en stor sag, hvor han fremstiller det som en sekt, så vil det støtte hans sag i retten. Med hensyn til udtalelserne fra den tidligere talsmand for Dialogcentret, Tom Thyssen Daugaard, så var Dialogcentret gennem hele dets virke generelt kritisk indstillet over for yoga og tantra samt anden, ikke-kristen indflydelse i Danmark. Yoga og tantra blev opfattet som en obskur, østerlandsk religiøs praksis, som udgør en farlig, udenlandsk hinduistisk indflydelse og en alvorlig trussel for vores kristne samfund. Dialogcentret lukkede den 2. april 2011. Og man kan jo spørge sig selv, om den slags holdninger ikke er forældede og stærkt konfliktskabende i et multikulturelt europæisk fællesskab. Er en nations kulturelle og åndelige arv ikke noget, der er i konstant udvikling og forandring? At holde fast i sine nationale værdier handler vel ikke om at nedgøre eller frygte andres. Måske de endda kan være facilitator for den nødvendige fornyelse, puste liv i noget, der er ved at brænde ud. I maj 2013 bragte TV2 i programserien Danmark ifølge Bubber 2 programmer kaldet Sekten. Her er det de samme 3 tidligere kursister, ligesom i 2009, som udtaler sig kritisk om yogaskolen. Ligesom i avisartiklerne i 2009 gives Nata ikke plads i programmet. Og på samme måde som i Jyllandspostens artikelserie starter programmerne med, at 2 af de tidligere medlemmer gennem hver deres følelsesmæssige beretning forsøger at kompromittere yogaskolens virke. Bubber siger i programmet, at Nata ikke ønskede at medvirke. We always said, yes, let's do it, but let's put a legal frame on that. They sent us a contract which was a joke, in my opinion. A contract which was only having 2 lines, which was saying, we, Nata, give you, that company, full rights to do whatever you want. The answer was constantly to me, to my assistant, to the school. So through all the channels they communicated one thing. This is the only frame we can accept. And then we did a small research and we found out that actually with other organizations, they provided very nuanced contracts and deals. And to us, they say that they never did this to anyone. I har skrevet til os, at I kun har en slags kontrakter, men det har vi undersøgt lidt, og vi har altså fundet ud af, at I har mere end en slags kontrakter. Det kender jeg ikke noget til. Altså jeg kender kun til de kontrakter, kontrakter, som vi har givet jer. Vi giver alle vores medvirkende. Så du siger, at I kun har én slags kontrakt til brugerprogrammerne? Nej, jeg siger, dem vi plejer at bruge på
Danmark ifølge Bubber. Det er den kontrakt, vi har sendt til jer. Ja, så det vil sige, at der findes andre muligheder for samarbejde, end at den slags kontrakt, I sendt til os, hvor der absolut er ingen som helst medindflydelse. Vi håndhæver det journalistiske, vi fragiver os ikke redigeringsret, som er det, I har udtrykt ønsker om at få. Ja, fordi at der jo med andre af dem, der har medvirket i Bubber-programmet, der har I jo indgået nogle særaftaler for at få dem til at medvirke, men det havde I jo ikke lyst til med Nata. Hvad er det for nogle særaftaler, dem kender jeg ikke noget til? Jamen, det bliver der så selv sagt i programmerne. Der er flere Bubber-programmer, hvor han siger på forhånd, at der er indgået nogle aftaler med dem, der medvirker, fordi ellers havde de ikke haft lyst til at medvirke. For eksempel... Du tænker på Scientology. Er det du tænker på? Ja, der var blandt andet med Scientology. Ja. Ja, der var lavet det var en præmis for hele programmet. Det var, at de ville ikke medvirke, hvis der var sådan, at der var afhopper med. Det er rigtigt. Ja. Men I havde ikke... Det blev præmissen for hele programmet. Bubber lyver i udsendelsen. Telefonsamtalen er klippet, så den passer ind i den historie om Nata, som de gerne vil fortælle. At Nata er en farlig og lukket sekt. Det var derimod Bubber og produktionsselskabet iWorks, der stadig holdt fast i, at der kun er én måde at indgå medieaftaler på. I virkeligheden ønskede de ikke Natas medvirken i udsendelsen på fair betingelser, men blot at farve et bestemt sortsværtet billede af organisationen. Vinderen af årets Kulturhavnpris er Nata Yoga Center. Mange tak. Og så vil jeg sige, det er simpelthen en fornøjelse at være med til en aktivitet som Kulturhavn. Har masser af liv og rigtig, rigtig god stemning. Og et imponerende antal kulturelle udbud. Og selvfølgelig ikke mindst muligheden for at lave yoga udendørs. Tusind tak. Og med denne fantastiske præmie, så vil jeg bare sige vil stille sig op og sige, hvad det her folkeoplysning egentlig går ud på. Fordi hvis man kan støtte det her, så fortæl mig én ting, som man kan støtte. Men jeg synes bare ikke, at Københavns Kommune skal jo ikke støtte et foretag. Hvor der sidder en gammel mand et sted gemt i Europa. Jamen det er der altså desværre også, når man ser på pressefrihed. Ikke? Desværre betyder krisen i den økonomiske krise jo også tilbageslag for ytringsfrihed. Selv i lande, Italien er for eksempel også på listen over de kun delvis frie lande. Ikke? Et vist europæisk land. Ikke? Spanien er der store problemer med ytringsfriheden. Ikke? Mm. Kunne det ske i Danmark?
Kunne det ske, at vi vil se den samme tendens i Danmark, at der vil være en kan man sige, dårlig behandling af sociale initiativer, som på en måde er lidt anderledes, eller? Ja, vi har i hvert fald set nogle dårlige behandling af nogle minoriteter i dette land. BT bakker TV2-programmet op med en artikelserie, der bruger anonyme kilder, der ikke tør stå frem, til at kompromittere yogaskolen yderligere og fremsætter påstand om, at sekten tjener penge på sex og prostitution og misbruger folk seksuelt. Opbygningen og indholdet i omtalen af yogaskolen i 2009 og 2013 ligner hinanden til forveksling. Det næste, der sker, er, at Københavns fritidsforvaltning og politikerne i borgerrepræsentationen kontaktes af journalister og oprørte borgere, som har læst de første artikler, og med forargelse forlanges det, at Nata skal fratage sin støtte som folkeoplysende aftenskole, og at undervisningen i både yoga og tantra generelt ikke længere bør kunne modtage tilskud. Hvis det viser sig, at der er nogle ting, der ikke er gået efter bogen, eller nogle ting, der ikke kommer ind under folkeoplysningsmidlerne, jamen så er det klart, at så må vi kigge på ansøgningen en gang til. Presseomtalen virker nøje, indstuderet og planlagt med militærstrategisk præcision. Spørgsmålet er, om dette ikke er manipulation og propaganda snarere end journalistik. Hvem ville drage nytte af, at Nata ikke ville modtage tilskud og dermed belastes økonomisk? Hvem ville drage nytte af, at yoga og tantra fratages offentlige tilskud? Allerede i maj 2009 gennemførte Kultur- og Fritidsforvaltningen en undersøgelse af Nata på politisk opfordring. De konkluderer i deres rapport, citat, at de omtalte avisartikler er præget af mange gidsninger og antagelser. Dette sammenholdt med foreningens svar på forvaltningens spørgsmål gør, at forvaltningen ikke umiddelbart ser anledning til at foretage sig yderligere. Citat slut. De har angivet, at de har et antal aftenskoletimer, og dem støtter vi så med 1/3 af lærerlønnen. I maj 2013 anmodede en politiker fra borgerrepræsentation om en ny undersøgelse. I svaret fra fritidsforvaltningen står der, citat, Kultur- og Fritidsforvaltningen har siden godkendelsen ført flere tilsyn med foreningens aktiviteter inden for folkeoplysningsområdet. Citat slut. Siden 2010 har forvaltningen skærpet tilsynet med foreningens tilskud og konkluderer, citat, der er ikke siden fundet anledning til bemærkninger i forbindelse hermed. Citat slut. Natas årsregnskab er offentligt tilgængeligt. Her berettes det, at foreningens eneste indtægter er kursusaktiviteter, lokaleudlejning og offentlig tilskud. Alle udgifter er dokumenteret og gennemgået for foreningens medlemmer på den årlige generalforsamling. 67% af foreningens udgifter går til lønninger og husleje til yogacenteret i København, og 33% til selve driften af yogacenteret. Det samlede resultat i 2012 var et overskud på 141.705 kroner. Regnskabet bekræfter samtidig, at der ikke er nogen økonomisk forbindelse mellem Nata og andre foreninger, der i medierne forbindes økonomisk med skolen. Så der er ikke lighedstegn mellem Tantra-templet og Nata Yoga Center på nogen måde. Altså det er jo et privat initiativ, som vi var nogen, der tog sammen. Forening, hvor at vi både har folk ansat, men vi har også en del, der hjælper til frivilligt. Og der er nogen, der hjælper med at lave hjemmeside for eksempel. Der er nogen, der hjælper med at skrive tekster. Der er nogen, der hjælper med at opdatere vores Facebook-side. Der er nogen, der giver massage. Der er nogen, der underviser tantra-kurser. Så vi har så mange forskellige folk, der er tilknyttet på den ene eller den anden måde. Altså tantra-massage er ikke prostitution. Det er ikke en seksuel ydelse, vi giver. Man kan ikke komme i tantra-templet og bestille en eller anden seksuel service eller noget i den stil. For eksempel så for mændenes vedkommende, altså mænd, der modtager tantrisk massage i tantra-templet, de får ikke massage af lingam, altså af kønsdelene. Og så på den måde, altså der er ikke noget seksuel service i det på den måde. Vi bruger rigtig nok den erotiske energi i massagen. Det vil sige, at den erotiske energi bliver vækket undervejs i massagen. Men den energi, den vækker vi for at sprede den ud i hele kroppen, for at hjælpe folk til at opleve det at være fuldstændig afslappet og fuldstændig levende på en gang.
Altså, hvis man gerne vil være tantramassør, så skriver man en ansøgning til tantratemplet. Og dem, vi finder umiddelbart egnede, de bliver selvfølgelig som normalt kaldt ind til samtale, som ligesom bliver udslagsgivende i, hvorvidt at der vil finde en ansættelsessted eller ej. Altså, der må vi indse, at vi bliver altså ikke rige af det. Jeg var nysgerrig for at dobbelttjekke NATO-folkene og eksperterne, og tog med til Tantra Festival i Aarhus for at høre, hvad folk i tantramiljøet i Danmark havde at sige om NATO. Den åbenhed, som I viser gennem at lave de her festivaler, og hvor alle kan komme, alle mennesker er velkomne, og alle optrædende er velkomne. Det synes jeg er så dejligt. Det har virkelig gjort noget med NATO, vil jeg sige. Det er så smukt den måde, I rummer alting på. At I ikke dømmer. Altså, I har sådan, jamen lad os da høre hende, der kan noget med poledans, eller lad os høre lidt om en, der har været i ashram i Indien under en anden guru. Lad os høre altså den der mangfoldighed, som I bringer herind. Har du nogen personlig erfaring ellers med NATO uden for Tantra Festivalens rammer her? Jeg har været i NATO i nogle år engang, hvor jeg både gik til yoga derinde og til tantra faktisk. NATO er jo blevet meget sådan, dømt igen. Det der med at blive dømt, det forhindrer al kærlighed jo, ikke? Og det ser vi jo ikke sandt. Vi ser jo, at alle jer, der er i NATO daglig, er glade og åbne og flinke og gør noget ud af en kvinde, når hun kommer ind ad en dør og varme, og I er jer selv, og der er slet ikke noget med at følge trop. Altså, I går jo ikke sådan i en hær, vel? Altså, I er meget individuelle jo, alle jer, så det virker så rart hjertevarmt og dejligt. Det er ligesom om danskere er bange for noget, hvor der er en lille smule udenlandsk duft indover, ikke? Altså det der med, at det er noget romansk og sådan noget, ikke? Og der er en, der hedder Grieg, og igen det der med, at vi er bange for det fremmede, og noget vi ikke sådan. Men i og med, at NATO åbner op for det her, jamen der kan vi jo alle sammen mærke, hvor kærligt det er, og hvor varmt og dejligt det er, ikke? Vi kan se det i jeres øjne, ikke? Vi kan smage det i maden, vi kan mærke stemningen inde i lokalet. Altså det er jo, I gør noget godt, altså NATO gør noget godt ved at åbne op, synes jeg. Det her, det kommer til at blive rigtig stort. Hvis NATO bliver ved med at lave de her festivaler en eller to gange om året, så tror jeg, det bliver rigtig, rigtig, rigtig stort. I alle byer skulle man have det. Og så bliver NATO et sted, der handler om tantra. Jeg har selv holdt en masse foredrag i Jylland gennem de sidste 7 år. Og at der kommer en tantrafestival i Jylland, det synes jeg er fantastisk. Og jeg ved, hvad det kræver at sætte sådan noget herop. Og jeg har i hvert fald en fornemmelse af det. Og jeg synes, det er pionerarbejde på højeste plan. Og jeg er lykkelig for at se, hvor stor opbakningen er her. Og det viser, at der er et vakuum, der skal fyldes ud. Der er folk søger, og folk er sultne efter det her. Så der er jo ikke noget sekterisk ved det her tantrafestival jo. Der er jo en god blanding af alle mulige mennesker. Ej, det vil jeg absolut ikke sige. Siden jeg nu underviser og har sagt ja til at komme gratis og med begejstring, så er det fordi, at jeg ikke har lugtet det der destruktive sekteriske. Ikke? Altså, det er tit et popfænomen, som handler om underholdning og penge i mediemaskinen. Jeg har også hørt mange, som har været inde over, altså, og hele grundpakken omkring yoga og meditation og spirituel praksis, har de altid sagt, at den er meget grundig. Den er meget kompetent og noget af det bedste, vi har i Danmark. Lidt ligesom der findes også mystik og dogmer eller fejlopfattelser omkring Steiner-miljøet. Ikke? Men lad os se, jamen er der bare 1% om snakken, og så lad os prøve at holde lup på os selv, udvikle og modernisere os og komme frem. Ikke? Og det I gør her i Aarhus, det er jo fantastisk. Altså også at det er så velbesøgt for første gang. Ikke? Hvis man kommer under kniven af de der medier, så virker det meget som et popfænomen, og det kan være meget skadeligt. Det er meget destruktivt. Så det er det der med at simpelthen alliere sig med nogen, der ikke er NATO, men som arbejder med nogle af de samme ting. Og så i det netværk, hvor vi hjælper hinanden, der skal nok komme nogle journalister, som er helhedsorienterede og fundamentalt set fra begyndelsen af er åbne og positive, og tør at gå ind i en undersøgelse og i en relation. Folk fra tantramiljøet i Danmark opfatter tilsyneladende ikke NATO som en sekt,
men derimod som et af de førende vidensfelter i Danmark med hensyn til yoga og tantra og selvudvikling. Hvorfor har medierne ikke også kontaktet folk i tantramiljøet i Danmark? Ville de ikke have haft en god, troværdig kilde til informationer? Personer, der samtidig er en del af tantramiljøet, men ikke en del af yogaskolen. En anden person, som medierne kunne have kontaktet, hvis de oprigtigt ville have ønsket et sagligt og nuanceret portræt af yogaskolen, er den tidligere EU-parlamentariker og præst Ulla Sandbæk. Ulla Sandbæk deltog som æresgæst på en af yogaskolens meditationsretreats i januar 2013. We need places where people can go on retreats like this. We need people to know that they can walk this path. So few people know that, in fact. And the fact that I am a minister and do not know it shows to a very amazing degree that there is no spirituality in this country. It's so basic what will happen if we can connect from heart to heart. We should teach it in the first degree of school. I don't know how old you have to be able to actually concentrate and to absorb this knowledge. But it should be a basic knowledge. And that there is finally a place where you are teaching these things, it's already a very big step. And I'm sure that there will be lots of people who will want to come here. A lot of politicians are not extremely serious. There are some politicians who are very serious, obviously. And what this could do to them would teach them how to focus better. Like Advaita said, that what would normally take you 5 hours to understand, you could understand like in half an hour. It would also probably teach a better communication. And for me, of course, the most important thing would be that you could relate from heart to heart, because that would make politics a lot different. I denne film har vi undersøgt sagen om Grieg og hans yogabevægelse som et eksempel på den kritik og forfølgelse, der stadig i dag rettes mod mennesker, der peger på nye åndelige, intellektuelle og samfundsmæssige udviklingsmuligheder. Willy Fortræ er leder af Human Rights Without Frontiers og en af Europas mest respekterede stemmer for retten til trosfrihed. I maj 2013 finder vi ham i Bukarest, hvor han laver en rapport om Misa-sagen. I'd heard for a few years that there was a minority spiritual group in Bucharest that had a lot of difficulties and trouble in enjoying its human rights. It's a network of yoga schools called MISA, and I wanted to investigate this issue more deeply because I saw some similarities with other groups that we had investigated and that were victims of social hostility and also mediabilization, and who had to complain that they were not heard by the media in the right way, or also by the political authorities of their country. I've met a lot of people during the last week practicing yoga. I've been impressed first by the level, the intellectual level and the social level of the practitioners. Those are not people that you can manipulate in one way or another. They have a PhD, they are professors, they are journalists, they are sociologists, professors, and so on. So if they practice yoga, it's really their free choice. And it cannot be said that they are in the grip of a sect and that they have lost their free will. It is a harmless movement that their practitioners and their members just want to have the freedom to live according to their beliefs, to enjoy freedom of expression, freedom of association, and freedom of assembly. And concerning the media, the situation is much more complicated, of course, for any vulnerable small group around the world. And that's from our own experience, because the media, of course, the freedom of the media and freedom of expression must be respected. But there are limits, there are boundaries that you cannot cross. There are red lines that you must respect. And more than often we have seen that the media needs stories just to attract the attention of public opinion and to sell their magazine or their newspapers. I middelalderen var anklager om heksekunst en sikker død. Enten sank man og druknede,
eller også flød man og blev brændt på bålet. Medierne er vor tids inkvisition. Mediernes sandhed dikterer terror, sex og farlige sekter. Deres dom har tolkningsfortrin over for fagfolk. Medierne i Danmark har givet urimelig stor plads til et nøje iscenesat billede af yogaskolen. Størstedelen af de danske medier har valgt ikke at inddrage de danske og internationale journalister, embedsfolk, eksperter og meningsdannere, der har engageret sig i sagen. Uafhængige rapporter af fagfolk fortæller en anden og større historie end de personligt motiverede kilder, som de danske medier holder sig til. George Orwell han sagde engang, at i tider med universel bedrag er sandheden en revolutionær handling. Sandheden tegnes ikke i sort eller hvidt, men ved at kaste lys på virkeligheden fremtræder hele dets farverige spektrum af nuancer og muligheder. I sidste ende er det vores valg, hvor vi stiller skarpt, og hvilke filter vi sætter på linsen. Er vi ikke alle sammen ansvarlige, når Bubbers tv-show gives mere plads end Vibeke Sperlings journalistik? Har vi som samfund råd til heksejagt på åndelige ledere og bevægelser, der udforsker alternative livsmuligheder? Hvad nu hvis eksperterne har ret? Hvad hvis tusindvis af yogaudøvere bliver uskyldigt hængt ud? Skal vores samfund beskytte sig mod krig? Eller skal vi beskytte hans og vores allesammens ret til at udforske livet frit?